Goddag, mit navn det er Preben Friis Hauge. Jeg er formand for Varte Kommunes Plan til Nikovald. Nu er vi jo kommet ind i 2024, og så synes vi, det er lidt passende at komme med nogle af de ting fra Planet til Nikovald, som øh, har kørt her i starten af januar. Og øh, hvis du er ny i de her udsendelser, som vi vil lave her, de her videoindslag, så kan det godt være, at du lige skal pause og gå ud og hente en kop kaffe, for der kan jeg godt gå en 15 minutter eller mere øh, med, med, den snak, jeg har her med mig selv. På den anden side, så hvis du overgår at se sådan en film til ende, så er du i fri for at gå ind og læse dagsordner, for i hvert fald hvis du er tilfreds med den måde, jeg fremlægger tingene på. Men øh, jeg går i krig med noget af det, vi havde møde om allerførst i øh, januar, og det er jo nemlig omkring øh, kyst- og naturturisme i, og nogle forsøgsprojekter ude i Blåvand, øh, som vi øh, skulle behandle. Og så en snak omkring vores nyt sommerhusområde op i øh, ja, Grunden til, at jeg godt lige vil fokusere lidt på det, det er, fordi selvom det har været nævnt i, i Jyske Vestkysten, så, så synes jeg måske, at der mangler en lille fli at blive fremhævet ved, ved et af forsøgsprojekterne ude i Blåvand. Der har været rigtig meget fokus på, på, at man ude ved sandkassen, som det hedder, det er jo mellem Blåvand og Fyret, at man der vil prøve på at lave noget restaurationsvirksomhed og måske noget overnatning, hvis man kommer i i, i mål med med den her ansøgning. Jeg skal lige sige helt, helt grundlæggende, det her det er jo slet ikke noget med at at Varte Kommune er i gang med at behandle en ansøgning om at få lov at lave noget. Det her det er et spørgsmål om, at Plan- og Teknikudvalget har, øh, har sat sig for, at øh, vi vil diskutere og drøfte, om vi vil søge staten om, et, øh, om et, øh, et forsøgsprojekt derude. Og grunden til, at vi er nødt til at gøre det på den måde, det er, at når staten lukker op for muligheden, så kan vi nemlig få lov at dispensere fra nogle beskyttelsesbestemmelser omkring afstand til stranden, afstand til klitterne osv. Og det, det, det kan vi ikke under normale forhold, men det kan vi så i det her særlige forhold, hvor staten vil give lov til seks projekter rundt i hele Danmark, og det er dem, vi søger ind i, bare lige for at sætte rammen på på den her sag. Men i den sag ude ved Sandkassen, hvor der har været drøftet meget på både øh, på sociale medier og i Jyske Vestkysten og andre steder, og hvorvidt man nu vil have en restauration, og man vil gennemskære klitten osv. osv. Der synes jeg måske, det er trådt en lille smule i baggrunden, at en stor del af, og, en meget stor del af projektet, det er rent faktisk at skabe en gangsti fra fyret og så ned til Sandkassen og igennem klitten og ud til stranden, således at gangbesværede kørestolsbrugere og rollatorbrugere med andre får en mulighed for at komme ud og opleve naturen på en helt anden måde, end det er tilfældet i dag. Det synes jeg ikke har fået så meget vægt, og jeg, derfor vil jeg gerne benytte lejligheden til at sige, at det er altså også en del af det projekt, som ligger ude ved, ved sandkassen. Og så er der jo projektet nede ved Hvidbjerg Strand, hvor den parkeringsplads, vi i dag kender der over grusparkeringspladsen, den er jo ikke sådan specielt fremkommelig, når det har været vådt vejr, og der er temmelig meget vand. Så vi håber jo, at kombinationen er at få lavet nogle bedre faciliteter dernede i form af toiletter, og måske også få lavet nogle muligheder for, at der kan være nogle små forretninger midlertidigt eller stationære. Det må vi se på, hvad der kan blive til. Men det er sådan det, vi har bidt til bolden med. Så et projekt ude ved Sandkassen, inklusiv en sti fra fyret og ned til sandkassen og videre ud på stranden for gangbesværede kørestolsbrugere og andre, der har brug for at kunne færdes mere i niveau, at de får muligheden for det, og så øh, basisfaciliteterne nede ved øh, Hvidebjerg Strand. Så uh, sommerhusområdet oppe i Nymiddelkamp, <coughs> det vil jeg ikke uh, gøre så meget i, det er et nyt område, og det er 65 sommerhus, hvis det er sådan, at uh, vi får lov at få det igennem. Uh, og nu uh, nu går ansøgningerne afsted. Uh, for dig, der er sådan særlig nede i detaljens grad, så beder jeg om, at, så synes jeg, det vil være god stil fra mig i hvert fald lige at oplyse, at de konservative folkeparti, som var med på at stemme på, på de her projekter sammen med Venstre, Socialdemokraterne ønskede ikke nogen af de to forsøgsprojekter ved Blåvand, der tog konservative nogle forbehold, i, i, i og det kan du se i referatet inde på dagsordenen. Men det korte og lange, det er, at nu sender vi det her sted og så søger vi, og så ser vi, om vi kommer i betragtning. Så havde vi også lidt senere i januar et, et, et udvalgsmøde igen, og det var blandt andet om vi skulle udpege en politisk repræsentant til en følgegruppe vedrørende råstoffer, når vi snakker råstoffer og klimatilpasning i Vadehavet. Ja, der er jo stigende havvandstigninger rundt omkring, og det vedrører også på den lange bane den danske vestkyst her under de fire vaderhavskommuner, og derfor så har Region Syddammer lavet sådan en følgegruppe, hvor man sidder og kan snakke med lidt i, hvor skal vi indvinde råstoffer, altså hvor skal vi have gruskrave for den del, der hedder klæ. Klæ, det er sådan en slags ler, man bruger til, til dierne, fordi det er, altså, det, det, det er bare bedst til dierne, når nu de stormen raser, og de skal kunne holde til noget. Men det er hele tiden, at digerne er høje nok, skal de være større, og man har fulgt med i, i de nationale nyheder, så ved man også, at der er en, en ret stor pulje på mange millioner kroner, som kan bruges til forstærkning i vadehavet. Og der er vi også meget ops på, hvor langt væk skal man så hente det her klæ i forhold til, hvor det skal tages. Man kan også sige, at der er mange, der har forskellige opfaldsregler. Jamen, det skal ikke være for tæt på havet, og det skal ikke være ude i beskyttede områder, og det kan vi hurtigt blive meget enige om. Men der er altså også nogle fordele, som vi kan se ud af de steder, hvor man har indvundet klæ, hvor man efterfølgende har gendannet det til naturområder. Og de huller der, hvor man har gravet klæ, har blevet nogle fantastiske vandhuller for fugle, liv, fugle og andet godt derude, som har kunnet nyde glæde af det. Så der er fordele og der er ulemper, og det skal vi være meget opmærksom på alle sammen, og vi er heller ikke ude på at splitte noget ad på nogen måde, men det vil også være smart, at vi kan hente råstofferne så tæt på på der, hvor det skal bruges, som overhovedet muligt, i det, der jo også er CO2-beregninger i transport med råstoffer. Øhm, udvalget endte med at udpege mig til at sidde med i den her gruppe, og så kan jeg også fint følge tingene fra, fra begge sider, om man så kan sige, i det jeg i min plads i regionsrådet sidder med i det udvalg, der hedder råstoffer og jordforurening. Så jeg får god mulighed for at, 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 at få tingene til at blive kombineret, håber jeg. Så øh, har vi skulle lave nogle natur 2000 handleplaner. Det er noget, vi blev pålagt af staten, og øh, vi har banket den første afsted lige før jul øh, omkring Ringkøbens Fjord. og øh, nu har vi så fem andre, som, øh, som så også er på plads. Der er dels en handleplan op for Blåbjerg, der er for Kalsmærsk hede, der er for Nørholm hede, der er for Vadehavet i det hele taget, og der er for et område omkring Holsted som vi også er involveret i. Vi har lavet de her udkast, og de kommer nu ud i høring, og for jer, der er særligt interesseret i Natur 2.000 Handelplaner, så håber jeg, at I vil kigge dem igennem og komme med jeres besøg, så vi får nogle gode ting. Det bliver sådan, at de kommer ud i 8 ugers offentlige høring fra den 1. februar. De skal lige en tur forbi byrådet til endelig godkendelse, og så håber vi på, at de går ud i høring. Så øh, har vi øh, også som en del af vores klimatilplatningsplan, øh, der har vi øh, kigget ind i, om vi kunne øh, gribe til at være med i et større EU-projekt sammen med en hel del andre øh, kommuner. Jeg mener, der er otte andre kommuner, der er med i det her, og Region Syddanmark og Region Midt. Alt i alt 40 økonomiske partnere, der har involveret sig i det. Og jeg retter lige mig selv med det samme. Det er 30 kommuner, der er med i, i det her. De projekter i det store EU-projekt, som hedder LIFE Act, der har vi interesseret os særlig meget for det, der hedder nye dyrkningsmetoder og håndtering af tørke og hede i det åbne land. Det lyder måske meget ja, tørt, men det har så sandelig også noget at gøre med, hvordan vi håndterer de vandmængder, vi får ned, når vi får for meget vand. Så vi håber, at vi kan blive meget klogere på det her, og vi kan være med til at lave nogle undersøgelser og nogle, få noget viden frem om, omkring de her ting, som betyder noget for vores kommune. Og så kan du sige, at er det nødvendigt med et EU-projekt? Vi skal gøre tingene uanset hvad. Det kommer vi ikke udenom. Vi skal i gang med at undersøge nogle af de ting. Vi skal se, om vi kan lave noget vandparkering i vores bagland, således at vi ikke får oversvømmet, når der er meget vand. Og det vand, vi parkerer, det kan vi jo så måske endda bruge, når det så bliver tør, tørt og tørke, og der bliver meget varmt. Det har man lov at håbe på, men det er jo sådan nogle ting, vi skal undersøge. Men de ting vil vi skulle undersøge under alle omstændigheder. Men ved at vi går med ind i et EU-projekt, så deler vi dels vores viden med mange andre kommuner og med de to regioner, som også er med i det her. Og det betyder jo i hvert fald for mig at se, at i og med, at EU-projekter er kendetegnet ved, at man får noget medfinansiering, her er det 60% af den lønudgift, man måtte have, som vi får dispensation for. Så det synes jeg faktisk er en, en god anvendelse af skatteborgernes penge, at vi, vi har sig ind i et EU-projekt og får nogle støttemidler derfra, hvis det er sådan, at det her det går igennem. Samlet set så vil vi over en otteårsperiode skulle bruge 150.000 kroner om året og de penge har vi tænkt os at tage for noget, vi kalder en klimapulje, som vi har på lidt over 3 millioner kroner om året. Så man kan sige, at den enkelte borger, der udkommer, måske ikke til at mærke så meget, at vi tager 150.000 kroner til det her projekt. Til gengæld så får vi en god og effektiv anvendelse af de kommunale lønkroner, når vi er med i det her projekt, så det forventer vi os meget af. Alt sammen til gavn for klimaet, som en støtte til vores klimahandlingsplan og især på landbrugsområdet. Så har vi arbejdet lidt med, hvordan vi skal forholde os til statslige energiparker. Øh, energiparker med vedvarende energi. Og øh, for dig, der har fulgt med, så ved du jo, at Varde Kommune har kørt sin egen ansøgningsproces, der, der havde ansøgningsfrist helt tilbage i august 2022. Og så har vi kørt en proces, hvor vi sådan ligesom har spidset til med de 21 ansøgninger, vi havde, og kommet længere og længere ned i trakten og dermed også har har ligesom at sige, at nu udvælger vi mere og mere. Og det, vi har taget beslutningen om, det er jo at gå videre med et projekt ved VITAP og et planlægge for to andre solcelleprojekter øh, i 2025 og et standby-projekt, som vi kalder det på solceller også, i 2027. Vi har besluttet os for, at vi vil gå i gang med vindmølleplanlægningen op i Malle Og vi har besluttet os for, at hvis vi har ressourcerne til det, så vil vi samtidig med det projekt øh, eller når vi er færdige med det første vindmølleprojekt, så planlæg for vindmølleprojekt nummer to over ved Nørnebel Mærsk. Øhm, og, og derfor så synes vi jo rent kommunalt at vi har virkelig gang i den øh, planlægning for vedvarende energi i Varde Kommune og derfor var det måske en lille smule overraskende for os at der så man skulle fordele 32 statslige vindmølleprojekter eller undskyld 32 statslige vedvarende energiprojekter så smed man lige øh, tre øh, som ser ud til at være primært solcelleprojekter ned i Varde Kommune og der har vi så skulle forholde os til, øh, om vi ville øh, sige ja til at øh, at overtage den planlægning, fordi ellers så vil staten måske planlægge for dem. Øh, og den usikkerhed i, om staten nu vil planlægge eller ikke vil planlægge, den gjorde, at vi havde en rigtig god diskussion i udvalget for planeteknik. Og, og øh, Konservativ Folkeparti havde i udvalget for planeteknik fremsat et ændringsforslag til forvaltningens øh, forslag. Forvaltningens forslag gik på, at vi overtog planlægningen af de her tre projekter, og det konservative folkeparti's ændringsforslag gik på, at vi lige sagde nej tak, vi er, vi er ikke interesseret lige i øjeblikket. Og øh, det var den korte udgave af det her, det er, at der var enighed i udvalget om at bakke op om det konservative folketids ændringsforslag, så vi har sagt nej til at overtage planlægningen for de her statslige projekter. Vi må så se, hvad, hvad fremtiden bringer. om... Øh, om staten så kommer og begynder at planlægge for de her ting. Men, men nu må vi se, hvordan det går. Så vi holder fast i de kommunale projekter, som jeg kalder dem, og så må vi se, hvad der sker med de statslige projekter. Så har vi drøftet lidt om, hvad var status på nogle solcelleprojekter, som vi lige har været inde på. Der er solcelleprojekt nummer 11, det er den, vi vil Og så er der projekt nummer 12 ved Bækhusetvej og projekt nummer 13 ved Nybindegabvej, øh, som er solcelleprojekter alle tre. Og især projekt 12 og 13 ved Bækhusetvej og Nybindegabvej har der været en del bekymring fra borgernes side om, hvordan processen har kørt osv., Udvalget har besluttet på baggrund af en drøftelse, at vi øh, gerne vil bede forvaltningen om at indkalde til nogle borgermøder, hvor vi ligesom styrer øh, de emner, vi skal igennem på den måde at forstå, at vi har behov for at fortælle borgerne, hvordan planlægningsprocessen den er på det stadie, vi er i for de vindmølleprojekter i øjeblikket. Øh, vi har været i, i en god dialog med mange borgere, og vi har været ude at deltage i mange borgermøder sammen med borgerne, og det har været borgermøder, som borgerne har styret, og derfor har de jo fået lov at at komme med det som de synes der var relevant. Vi har brug for at fortælle lidt om hvordan processen den kører når man har sådan en ansøgning der ligger inde og hvor planlægningen først starter op i 2025. Det har vi brug for at fortælle borgerne øh, således at vi sammen kan finde ud af hvordan kommer vi videre herfra så borgerne også kan føle at de er med i øh, processen, at borgerne også føler at de får den information som tilgår kommunen og som tilgår udvalget, at de også får den samtidig. Indtil videre har vi lige her på den kortbane besluttet, og det har vi gjort i noget tid øh, siden december, at alt det materiale, Varde Kommune modtager fra projektmægerne, dem der gerne vil de her projekter, det lægger vi op på Varde Kommunes hjemmeside, så de kort, der kommer ind, dem kan man også se øh, inde på kommunens hjemmeside under et emne, der hedder Sol og Vind. Vi har ikke nogen intention om at skulle skjule noget som helst for nogen som helst, og derfor så synes vi, at det er en god idé at lægge det ud til, til al offentlighed, så alle har det samme vidensgrundlag. Men igen, processen omkring planlægning starter først op i 2025 for Bæk Husevej og Nymingavevej, og derfor er der ingen søm slået i, i noget af det, der kører derude. Der er lavet en masse forslag, der er lavet en masse ændringer, der er kommet en masse ønsker frem, og der er en masse bekymringer. Men der er ikke slået søm i noget af det endnu, for vi er ikke i gang med den detaljerede planlægningsproces, og det kommer vi ikke før end i 2025. Så skal vi have udvidet skovlån og og der havde vi en på, hvor vi ligesom siger, der må bygges lidt højere nede ved skoven og rensesanlæg, og vi har også vurderet på, at det får ikke den store betydning for de omkringliggende by og naboer, i det at bevoksningen er så høj dernede, at det kommer man simpelthen ikke til at kunne se, at man øger højden fra 8 meter til 12 meter inden bagved. Så det er, det er, en del af det, som, som der kommer til at køre i, i Skovlund. Der bliver så nogle trykledninger, der, skal, der skal, også skal etableres, og det bliver blandt andet på strækninger fra Norden Skov til Tvillinggård, fra Si til Norden Skov og fra Horne og til Tistrup. Og når de der trykledninger og transportledninger de er lavet, så kan det kobles på det eksisterende system, og så kan man få det hele til Skovlund, og derfor skal Skovlund også være lidt større. Det er også noget, der kommer ud i høring, så det får du også mulighed for at give dit besøg med, hvis det er sådan, at du har særlige interesser i, i noget af det her. Så hopper vi lige over til boligområdet, og i SI, der har der været en anmodning om at få lov at lave et boligområde nede ved det gamle eller nede ved varmværket, og det har nu været ude i høring, og der er kommet to høringssvar ind, og der er ingen af dem, der har noget imod, at man gør det. Så nu regner vi med, at det her det kan blive vedtaget, og så kan man komme i gang med at bygge almindelige boliger i en central DSI, som man har lyst til. Ah, altså, jeg undfører plangrundlaget naturligvis, undskyld. Og når vi nu er i gang med boliger og planer, så har vi også haft en lokal i høring ude ved Dæbelvej i Ærbæk, et område, der er kaldt Udsigten. Det har også fået en fin beskrivelse i forskellige andre medier. Og øh, der er ikke kommet nogen øh, høringssvar ind, som har medført nogen behov for ændringer, for de har ikke noget, de bemærker, der vedrører selve boligforslaget. Så nu skulle der være mulighed for at øh, vi øh, forhåbentlig kan gå i gang med at, at øh, bygge modene, og på et tidspunkt, når vi får prioriteret det, øh, og så kan man komme i gang med at få, øh, få købt sig en, en dejlig grund i øh, ved Dæbelvej i Ærbæk. Og øh, jeg vil sige, når man kigger på områdets placering, så er der jo kun et stenkast over til skolen. Så jeg kunne jo godt tillade mig at vurdere, at det kunne være et skønt område for, for børnefamilier, men det skal jeg naturligvis overlade til det frie marked, hvad man gerne vil og hvad man ikke vil i den forbindelse. Så har vi besluttet på baggrund af det borgermøde, vi virtuelle borgermøde, vi holder om vand i blåvand, at vi holder et borgermøde igen, og det er planlagt til den 11. marts kl. 19 til og det vil også blive virtuelt, og det vil blive annonceret på sociale medier på kommunens hjemmeside. Det kommer ikke ud i e-boks til alle borgere i hele Vardag Kommune, ligesom vi gjorde ved den særlige akutte situation i Blåvand. Så hold øje med videoer og lignende, eller hvad hedder det, med sociale opslag, informationer, og, annoncer og så videre. Men den 11. marts klokken 19. Der vil der være et virtuelt møde, og hvis du ikke kan finde eller få et link eller tilmelde dig, så gå ind og søg ind på kommunens hjemmeside, skriv eventuelt borgermøde, virtuelt møde eller vand i blåvand, så er jeg sikker på, at der kommer noget frem, så du kan melde dig til. Så har vi behandlet det høringssvar omkring rute 11, Korsgru Varte, og det er sådan, at vi i høringssvaret lægger op til, at vi får en fuld udbygning på strækningen, og så har vi nogle bekymringspunkter omkring, hvordan cykelstis afslutningen skal være op ved Varte by, og op ved krydset det sydligste lysreguleringskryds, vi har i Varte Syd. Det har vi så redegjort for, og hvis du er nysgerrig på detaljerne, så kan du kigge med ind i høringssvaret. Dagen efter vi havde udvalgsmøde, der var der borgermøde på Hotel Arnbjerg omkring det her projekt. Og der noterede vi jo selvfølgelig også nogle af de ting, der kom frem på borgermødet der. Og når det bliver skrevet sammen, så vil det blive gå ud til udvalgsmedlemmer, og så vil vi så på mail godkende eller forkaste de forslag til supplerende ting, der kan indgå i det høringsvar, vi godkendte sidst, da vi havde udvalgsmøde. Så det bliver spændende at se, hvad, hvad det lander med. Men der er jo ingen tvivl om, at det her det kommer til at medføre nogle voldsomme forandringer for nogle enkelte naboer ude langs hovedvej 11, i det der vil være nogen, der bliver fuldstændig eksproprieret bort, hvis det er sådan, man vælger den, den fulde løsning. Og det er naturligvis en meget alvorlig sag, det er der ingen tvivl om. Øh, og det er jo så det, man blandt andet vil behandle, når nu høringssvarene kommer ind. så øh, har man så har vi fået en ansøgning om dispensation til noget om at tilbygge den på Pallodansvej i Varde og øh, det sagde udvalget ja til. Så havde vi en sag omkring øh, også dispensationer til at få lovliggjort at man har sat nogle vinduer og nogle døre i op på Hennebysvej op i Henne. Og øh, den behandlede vi frem og tilbage og øh, den endte med at venstre og Konservativ fremsat et ændringsforslag, øh, som øh, reelt medfører, at øh, de vinduer og døre, der er sat i øh, herunder ved porter og lignende, at de bliver lovliggjort med beslutningen. Øh, og socialdemokraterne stemte for forvaltningsanbefalingen, der lagde op til, at der var nogen af dørene og vinduerne, der skulle skiftes. Øh, så det blev en 5-2 afgørelse og øh, så øh, må vi se, hvordan det øh, kører herfra. Så øh, holdes der et møde med DGI i Sydvestjylland og her udpegede øh, udvalget Peter Nielsen til at deltage på vegne af plan- og teknikudvalget så havde vi en tilfredsstillende undersøgelse af arbejdet i udvalget for plan og Teknik, og vi drøftede lidt frem og tilbage, for der var lidt modsatrettede ønsker omkring, hvornår vi skulle have mødetid på dagen, og hvordan vi skulle putte temamøder ind osv. Og vi endte nok op med at sige, at vi skal i hvert fald ikke have to temamøder på det samme udvalgsmøde, og, øh, og så lader vi den lige hvile der, men at vi holder fast i mødetidspunktet, som vi har i dag, til at være den 12.30 til, til 17.00. Så har vi også drøftet om, hvordan vi skulle deltage i forskellige nationale konferencer i 2024. Og der landede vi op på, at vi vil følge de konferencer, kommunernes landsforening KL udbyder på teknik og miljøområdet. Og det betyder, at det bliver den, vi deltager i. Det bliver så i april måned i København. Og jeg skal se, om jeg kan komme videre i mit lille system. Ja. Så fik vi lidt orientering om en strategidag, der kører den 22. januar, altså i morgen. Og øh, det, der får vi lidt drøft så om, hvordan vi ser Varte Kommune frem til 2030. Jeg kan godt afsløre her nu, at øh, planen har selvfølgelig nogle ønsker når om noget digitalisering og nogle smarte måder at gøre tingene på. Men det er nok mere inde på nogle af de andre udvalgsområder, vi kommer til at drøfte tingene mere detaljeret på, på mandag. Så fik vi en orientering om, hvordan det er gået med at følge op på de møder, vi har haft med de seneste udviklingsråd i Helle Vest og Tistrup Tystopsi. Og øhm, vi fik også en afgørelse og en orientering om, hvordan man har afgjort en erstatningssag, der har kørt på at gøske ude i Natur 2000 områder i Vardådal. Og der er nogle mennesker, der har søgt om erstatninger derude, og de har samlet, der er tre sager, og de har sammensøgt søgt om 1,5 millioner kroner i erstatning. Og nu er det så blevet afgjort ved Miljø- og Fødevareklagenævnet, at erstatningen skal være for dem alle tre på 95.000 kroner. Og så får de noget godtgørelse for den sagkønsige bistand, de måtte have indhentet på ca. 40.000. Så set med kommunale briller så er vi selvfølgelig glade for, at vi kunne nøjes med lidt over 100.000 øh, i stedet for 1,5 millioner kroner i erstatning. Så har vi fået en orientering omkring vandværkspriserne i 2024, og hvis du er nysgerrig på at se, hvordan priserne de ligger, så kan du jo kigge ind i det på kommunens hjemmeside ved at kigge under vores dagsorden. Men jeg vil bare sige, at det varierer meget med, hvad man betaler for vand i Varde Kommune. Det var, hvad jeg havde valgt at bringe, og jeg håber, du klarer dig frem til nuværende tidspunkt. Øh, ellers så kan du jo da se det igen. Det er det gode ved den måde, vi lægger det op på. Men ellers så tak, fordi du var med så langt som til nu, og have en god dag.